til gulv. Så John Travolta i en rock'n'roll. På diskoteket tager hun kejl, og der kan man se. Som tidsfordriv. Men så når mørket falder, hvor er hun den, der står af? Er hun den, der står af? Hun kræver action, det er det samme hver eneste dag. Hvad må det er, hun vil have? En disco, tango eller kak, og godt med garnityr. En jockey uden hest, der disker op med nyt fra USA. Så reggae eller pop. Der er lige fedt om dagen. Beethoven tager endnu sin bid af kagen. Men at menuen lyder lidt bizarre. En disco, tango eller kar. Tak.